Never worry about a thing, got the world on a string, cause I've got the cure for all of his blues. I take a look at my enormous penis, and my troubles start melting away. I take a look at my enormous penis, and the happy times are coming to stay. I gotta sing and I dance when I glance in my pants, and the feeling's like a sunshiny day. I take a look at my enormous penis, and everything is going my way. Er du klar, hvor scary det der, det går ud? Der er bare en clown, der fucking søger mod dig med en fucking skot over. 95 i 2, 100 i 5, 71 i 3. Men 71 i 3, 56 i 3. 100 i 3, 19 i 1, 28 i 2, 5 i 1. Det er nogle random numbers. Bingo! Men ja, det var sådan. Så bare her. Renset herinde. Hus renset. Boys. Ja? Lad være med at gå igennem. Lad være med at gå igennem. What the fuck? Hvordan fuck gik den ikke af? Jeg går lige op og venter, ikke også? Oh my god, hvordan gik den ikke af, mand? Nu line her, Jeg du ved være det ikke. opmærksom. Der kan være booby traps i husene. I don't know, I need some fucking help, man. Hvorfor er det, vi har 3 top mid, der ikke laver noget? Nu bliver jeg nødt til at lige snakke til dem. Hvad er det, der foregår? Crazy amount of suckering. Men... Ikke til mig! Ikke til mig! Ikke til mig! Ikke til mig! Jeg er sejren. Hvem var du var? Jeg er sejren. Hvem var nu, du var? Jeg er sejren. Hvem var nu, du var? Jeg er sejren. Så sidder Rasmus Paludan inde i et andet rum. V for sejr. V for sejr. Jeg er V for sejr. Jeg er Paludan. V for sejr. Prøv at se hovedet af Vito. Prøv at se hovedet af Vito. Hans fucking headset. What the fuck? Crazy. I was crazy once. I fucked a rat. A rubber rat. Der var ikke nogen, der sagde crazy, Nikolaj. Nej, jeg er ikke fucking skør. Stop med at fucking sidde og sige det. Jeg kan ikke dø her, kan jeg? Jeg dør ikke, kan jeg gøre? Lige her, der dør jeg ikke. Nej! De er alle sammen bare lækre, mand. Holy shit, jeg blev slået ihjel af piss longsock. Jumme. Fuck, jeg blev aflivet. That's my bad. Spiller du det bare? Du spiller vel bare Epic Games, gør du ikke? Nej. What? Jeg spiller det. Fuck, jeg hader mit liv. Andre der er med. Nogen, der havde Mikes liv. Yes, sir. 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 Burde Mike aflive sig selv og blive bollet af mig? Yes, sir. No! Det var sgu lige. Det var den hurtigste 180, du nogensinde har hørt. Det var det der reverse turn til Juno, mand. Så er bare reverse turn til Juno, som du siger. It's all in their head. Eller det er i hvert fald min chiropractor, han siger det er lidt mit hoved. Fuck. Det spurgte jeg mig også om første gang, men jeg sagde, close enough. Det kan selvfølgelig være, at han mente, det var faktisk lige ved siden af. Fuck man, jeg skulle bare gå over på den anden gade. Du har bare siddet der med drug dealer bro. Okay, Niels er der disgusting, jeg kigge på. Oh my god, Mike, vi ligner... Oh my god, man, okay. Hey! Okay, jeg døde også der. Hej, Jensen. Nå, jeg er tilbage. Jeg er tilbage, så begynder du bare ind til mig. Det fik ham på afråd. Oh my god. Det var bare fuld gas. Oh my god, det kostede $89 at dø. Det kostede alle penge, jeg havde på mig at dø. For helvede. What the fuck, hvad jeg fortalt nu?
Hvad laver jeg på taget? Opskovning. Fuck af det, mand. Oh, my ribs. Oh, my Nå, vi må- ribs. Vi må hellere sove.